en pige. Hun havde en lillebror. Hej, store søster. Jeg kommer lige op til dig. Okay. Jeg har jo 5 dyr. En, to, tre, fire, nu skal jeg bestå. Ja. Hvis det kan dørene kunne snakke. Skal jeg børste mit hår eller noget? Jeg synes bare, du skal være bare det er noget andet tøj på. Okay. Ikke helt tøj. Noget andet. Jamen det her tøj. Nej, du skal mere sådan se normal ud. Okay. Hvem er det her? Nej, hvem sådan en blomst i håret? Ja. Nej, det giver jeg ikke lige at proppe i håret. Nå, okay, så behøver du ikke at få blomst i håret. Vil jeg få en burger? Okay, den falder ned fra himlen. Den giver jeg sgu ikke hente. Nå, så må du ikke få en burger. Så går jeg. Vi ses. Hvad skal jeg så lave? Jeg har 100 kroner. Hvad kan jeg bruge den til? Skal jeg købe en? Hvad skal jeg købe en med? Jeg køber lige noget. Sådan der, nu har jeg købt den, og mine 100 kroner er væk. Hvad skal jeg så lave? Nå, jeg har jo flere penge. Jeg skal så bruge den til. Skal det en stor kage? Så nu har jeg gjort nogle par ting. Nu skal jeg bare lige spise den der kage. Så nu har jeg spist kage. Hvad skal jeg så lave? Skal jeg tage den her på? Okay, det gør jeg lige. Så har jeg taget den på. Så skal jeg da også lige have en chiptag. Og selvfølgelig en seng. Slutbrugfinale kan den anden altid tage tynd en anden gang til den her historie begynder.